Min kone er sur, fordi jeg ikke gider tage med til boyband-koncert efter 10 års ægteskab. Min kone og jeg har været gift i 10 år. Vi har 2 børn, og jeg elsker hende højt. Hun er kæmpe fan af et bestemt boyband. Hun har været fan siden hun var 12, og hun har alle deres albums, plakater og merchandise. Hun har endda en tatovering af deres logo på håndleddet. Hun har set dem live 15 gange og har mødt dem 2 gange. Hun siger, at de er hendes inspiration og hendes glade sted. Jeg har ikke noget problem med, at hun er fan. Jeg synes, det er sødt og harmløst. Dog vil hun have, at jeg tager med til deres koncert næste måned. Hun siger, at det ville betyde meget for hende, hvis jeg kunne dele den oplevelse med hende. Hun vil gerne have, at jeg forstår, hvorfor hun elsker dem så meget, og at vi har det sjovt sammen. Jeg fortalte hende, at jeg ikke er interesseret i at tage med. Jeg kan ikke lide deres musik, og jeg har ikke lyst til at bruge timer i en tætpakket arena på at lytte til sange, jeg ikke bryder mig om. Jeg har heller ikke lyst til at håndtere skrigende fans og den lange køretur. Jeg sagde til hende, at hun kunne tage med sine veninder eller sin søster, der også er fans. Hun blev ked af det og sagde, at jeg var egoistisk og ikke støttende. Hun sagde, at hun altid deltager i mine arrangementer, som mine fodboldkampe eller mine firmaturer, selvom hun ikke nyder det. Hun sagde, at det var det eneste, hun nogensinde havde bedt mig om at gøre for hende, og at jeg end ikke kunne gøre det.